Velkommen til Bibelstudie over Johannes evangeliet kapitel 15, vers 1-8. Det er der, hvor Jesus taler om sig selv som vintræet og os som grenene. Undervejs vil der være nogle spørgsmål, og der skal I bare stoppe videoen og snakke om dem, og så køre videre, når I har snakket færdigt. Velkommen. Den sidste aften, Jesus var sammen med sine disciple, skal torsdag aften, holdt han en lang tale. Det var en tale, som handlede om de ting, som han så var vigtige for disciplene, når han havde forladt dem, og de skulle leve deres liv alene her i verden. Efter hans himmelfart, overladt til sig selv, dog ikke helt. Han talte om mange ting, blandt andet at Helligånden skulle komme, den anden talsmand. Og så brugte han en del af den her kostbare tid i sin sidste tale for disciplene til at tale om sig selv som det sande vintræ og disciplene som grenene på det træ. Og det er det afsnit af Jesu tale, som vi vil tage frem nu som et lille bibelstudie for dem, der vil være med. Jeg er det sande vintræ, og min far er vingårdsmanden. Hver gren på mig, som ikke bærer frugt, den fjerner han, og hver gren, som bærer frugt, den renser han, for at den skal bære mere frugt. Jesus tegner her et billede af Gud som en vinbonde. Det er ikke det, man umiddelbart forstår ved Gud, sådan i almindelig forståelse, men Jesus bruger altså det billede om sin far. Min far er vingårdsmanden. Gud er vinbonde. Og det vi finder ud af, det er, at han er optaget af at få frugt. Han passer sit vintræ, sin vinplantage, for at optimere udbyttet af frugt mest muligt. Hvad er baggrunden for, at Jesus fortæller det her billede om Gud, bruger det her billede om Gud? Som i så mange andre af den slags situationer, så skal vi tilbage til det gamle testamente. I Esajas kapitel 5, de første 7 vers, der hører vi om et tilsvarende billede. Det bærer overskriften Sangen om vingården. Og det vi møder der er, at Gud selv har en vingård, en vinplantage. Og det er Juda, sydriget, som er hans yndlingsplante. Og det vi så får at vide der, det er, at han gør det fuldstændig optimalt for, at vi kan få frugt. Han kan få frugt af vingården, og han forventer at få de bedste vindruer overhovedet, så han kan lave den bedste vin ud af det. Men så står der, jeg søgte efter at få vindruer, men jeg fandt vilde druer. Vilde druer. Og det er jo ofte sådan med den vilde frugt i forhold til den ædle. Ikke? Den er sur, den er bitter, den er slet ikke egnet til det, som den ædle frugt er. Og Gud siger, at det var sådan, han oplevede det med Israels folk på Esajas' tid. Og hvad var de ædle druer så, han søgte efter? Ja, det var ret og retfærdighed i samfundet. Og hvad var det, han fandt? Han fandt vold og skrig. Og nu griber Jesus fat i det billede og siger, jeg er det sande vintræ. Altså, det projekt, som ikke lykkedes med Israels folk, da Gud krævede sin frugt af dem, det tager han nu op igen. Men nu sker det på en anden måde. Jesus, hans egen søn, som er sendt ind her i verden for at være verdens frelser, han er det sande vintræ. Og det folk, som knytter sig til ham som grene på stammen, det er dem, Gud nu skal høste sin frugt fra. For Gud er stadig en vinbonde, og han vil stadig have frugt. Hvis vi så spørger Nytestamentet, hvad er det så for en frugt? Så tror jeg, at vi får svaret i Paulus' brev til Galaterne, kapitel 5. Der taler han om åndens frugt i kapitel 5, vers 22 og 23. Jeg læser. Men åndens frugt er kærlighed, glæde, fred, tålmodighed, venlighed, godhed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Det er de frugter, Gud er optaget af at finde hos enhver kristen.
Det er det, Gud ønsker at se vokse frem i vores liv som kristne mennesker. Så fortsætter Jesus, efter han har tegnet det her billede af Gud, med at komme med en sætning, der på en måde sådan dumper sådan midt ind i det hele. Han siger, I er allerede rene på grund af det ord, jeg har talt til jer. Hvorfor siger han det? Jeg tror, han siger det, fordi at der er forskel på det, som er afsluttet i vores liv som kristne, og det, som er i proces. Frugten, som skal vokse frem, det er en proces, og det er en uafsluttet proces, som er i gang, så længe vi lever. Indtil Jesus kommer igen, eller vi lægges i graven, så er den her frugtproces i gang. Den er uafsluttet. Vi bliver aldrig fuldstændig færdige med, at kærlighed, mildhed, godhed osv. vokser frem i vores liv. Men der er noget, der er afsluttet. Og det er den renhed, som vi får. I er allerede rene. En afsluttet proces på grund af det ord, jeg har talt til jer. Det er ligesom om Jesus lige vil gøre det her klart for os, når vi taler om de her frugt. Husk nu lige, at der er noget, som er afsluttet i det her. I skal ikke bære frugt for, at I skal opnå den her renhed, så I kan blive accepteret af Gud og få lov til at være hans børn. I er allerede rene. Det er det, vi andre steder i Bibelen møder, som at vi er blevet erklæret retfærdige for Jesus skyld, og derfor passer lige ind i Guds nærhed. Så er det på plads. Det handler ikke om den retfærdighed, men det handler om den proces, hvor frugterne vokser frem, de frugter Gud vil gerne vil have i vores liv. Nu skal vi have en lille pause, og jeg vil bede jer om at overveje følgende. Når Gud vil have frugt i vores liv, så står der, at han renser. Han renser grenene for, at de skal bære mere frugt. Hvordan gør han det? Hvordan renser Gud os i dag, så vi kan bære mere af den frugt, han gerne vil have? Vi bevæger os nu hen til det andet afsnit i Jesu tale om vintræet og grenene. Jeg læser fra vers 4-7. Bliv i mig, og jeg bliver i jer. Ligesom en gren ikke kan bære frugt af sig selv, men kun når den bliver på vintræet, sådan kan I det heller ikke, hvis I ikke bliver i mig. Jeg er vintræet, I er grenene. Den, der bliver i mig, og jeg i ham, han bærer mig en frugt, for skilt fra mig kan I slet intet gøre. Den, der ikke bliver i mig, kastes væk som en gren og visner. Man samler dem sammen og kaster dem i ilden, og de bliver brændt. Men hvis I bliver i mig, og mine ord bliver i jer, så bed om, hvad I vil, og I skal få det. Nøgleordet i det her afsnit er, bliv i mig. Jesus siger det flere gange. Det er det, som han er optaget af. Bliv i mig. Som grenen på stammen af vintræet, bliv i mig. Læg mærke til, at han bruger en sprogbrug, der udtrykker, at vi er forenet med ham. Bliv i mig, og jeg bliver i jer. Det er det, han er optaget af. Det er det, som han vil have sagt til sine disciple. Det her det kommer til at betyde rigtig, rigtig meget. Når jeg nu er væk fra jer, ikke er synlig til stede hos jer, så skal vi være forenet, så I bliver i mig, og jeg bliver i jer. Og på den måde skal I vandre igennem jeres liv her på jorden, forenet med mig, selvom jeg ikke på samme måde er fysisk til stede med os. Og det er jo et budskab også til os, som nu lever længe efter, at Jesus han er faret til himmels og ikke er synligt her i verden, og venter på, at han skal komme igen. Der er fire ting, som Jesus understreger, har betydning og følger af det her med at blive i ham. Det første, det er afhængighed. Ligesom en gren ikke kan bære frugt af sig selv, men kun når den bliver på vintræet, kan I det heller ikke, hvis I ikke bliver i mig. Skilt fra mig kan I slet intet gøre. Det, som Jesus vil understrege med det her, det er, vi er simpelthen så afhængige af ham. Vi er simpelthen så afhængige af ham. Hvis det skal lykkes, at de her frugter skal vokse frem, som Gud er optaget af i dit liv, så er du simpelthen afhængig af ham.
Skilt fra mig kan I slet intet gøre. Skilt fra mig, så mislykkes det her projekt. Skilt fra mig, så går det, som det gik med det gamle Israel, der bare vilde druer i stedet for vindruer. Det er det første, vi tager med os. Bliv i mig, Jesus. Afhængighed. Det andet, vi tager med os, det er et stort løfte. Lad du mærke til det her i vers 5, der siger Jesus, den, der bliver i mig og jeg i ham, han bærer megen frugt. Han bærer megen frugt, eller hun bærer megen frugt. Der kommer noget ud af den her forening med Jesus, det her fællesskab med Jesus. Der vokser en frugt ud. Åndens frugt vokser lige så stille ud i et hvert kristen menneskes liv. Kærlighed, mildhed, godhed, tålmodighed osv. Det vokser frem som frugter. Nu tror jeg, vi skal passe på med sådan at gå rundt sådan og tjekke hinanden, og især også at tjekke os selv for de her frugter. Også fordi, at hvis du lagde mærke til det, så de her frugter, de er jo også nogle på en måde almenmenneskelige dyder. Vi har en lidt forskellig startopstilling. Forestil dig for eksempel en kristen, som i udgangspunktet har et meget stærkt, voldsomt, hissigt temperament, og så kommer til tro på Jesus og bliver forenet med ham, og så begynder mildheden at vokse. Men for folk, der ikke kender ham, så vil der jo gå lang tid, før de overhovedet registrerer det. De vil stadig tænke, at han er en temperamentsfuld, hissig type, ikke også? Mens en anden, som er en meget rolig og flegmatisk type, og som aldrig folk, de skal stå længere og hoppe på hans tær, før han beder dem om at flytte sig til den anden side, ikke? Der vil man tænke, hold op, der er mildhed kommet meget hurtigt, men det er jo bare noget medfødt. Så vi kan ikke sådan bedømme hinanden i den der vækst, hvordan det går med, at frugterne vokser frem. Og det skal vi sådan set heller ikke bekymre os om. Men Jesus har lovet, at den, som er forbundet med ham, der vokser de her frugter frem. Helt fantastisk. Midt i vores smålige, egoistiske, ufuldkomne liv. Den tredje ting, som Jesus understreger i forbindelse med det her udtryk, bliv i mig, det er alvoren. Det er alvoren. Det er vers 6. Den, der ikke bliver i mig, kastes væk som en gren og visner. Den kastes i ilden og bliver brændt. Der er en alvor også ind over det her. Hvis vi ikke bliver i Jesus, hvis forbindelsen til ham brydes, så ender det med, at vi brækkes af, ryger på bålet. Det er fortabelsen. Det er det uhyggelige. Det er alvoren ved det. Der er en alvor knyttet til det her med at blive Jesus. Fordi uden ham, så mister vi alt. Og så den fjerde ting, som Jesus nævner i forbindelse med at blive ham. Det er et løfte til bøn. Det stod her i vers 7. Hvis I bliver i mig, og mine ord bliver i jer, så bed om hvad I vil, og I skal få det. Læg mærke til, at Jesus her siger det her med at være forenet med ham. Det også knytter sig til hans ord. Hvis I bliver i mine ord bliver i jer. Og så siger han, så bed om hvad I vil, og I skal få det. Hvad siger Jesus med det? Han siger, at den, som bliver i mig og lever med mig og er forenet med mig, skal gøre erfaringer med bøn. Bed om hvad som helst I vil. Man kan sige, at han er lidt frimodig, Jesus. Lidt dristig. Men det er altså Jesus selv, der siger det. Så prøv at tage ham på ordet og gør nogle erfaringer med bøn. Jesus siger altså og understreger betydningen af at blive i ham. Og mit spørgsmål er nu, hvad vil det sige at blive i Jesus, og han bliver i os? Hvordan ser et menneske ud, kan man sige, et menneskeliv ud, hvor vi bliver i ham, og han bliver i os. Vi er nu kommet til afslutningen på Jesu tale om sig selv som det sande vintræ. Jeg læser vers 8. Derved herliggøres min far, at I bærer mig en frugt og bliver mine disciple. Gud for ære, når vi bærer frugt. Den frugt, som Gud selv er optaget af, som skal vokse i vores liv, den får han selv ære af. Hvordan gør han det? Hvordan bliver faderen herliggjort ved, at kærlighed og godhed og mildhed og tålmodighed vokser frem
i dit liv og i mit liv som kristne mennesker. Jeg tror, det sker ved, at andre mennesker opdager, hvad Gud har gang i vores liv. Prøv at se i bjergprædikenen, Jesu bjergprædikenen, Matthæus kapitel 5, vers 16. Der siger Jesus sådan her: Således skal jeres lys skinne for mennesker, så de ser jeres gode gerninger og priser jeres far, som er i himlen. De her frugter, som Gud er så optaget af, det er jo først og fremmest gode ting i vores liv, som andre mennesker får glæde af. Men i anden omgang, så bliver det jo et vidnesbyrd om Gud. Det var det, Jesus sagde. Så mennesker ser jeres gode gerninger, ser frugterne Gud lader vokse frem i dit liv, og hvad så? Priser dig? Nej. Priser jeres far, som er i himlen. Er det ikke fantastisk, at Gud kan lade sådan noget ske i vores liv, så mennesker i mødet med os begynder at søge ham? Så får han ære af frugterne i vores liv. Nu har I haft et bibelstudie over et af de temaer, som vi skal møde på Mission 15. Det overordnede tema er Grow, og jeg håber, vi ses på konferencen. Jeg er der i hvert fald. Du kan læse mere om konferencen på mission15.dk. Det er også der, du kan tilmelde dig. Velkommen.